Velkommen til programmet Via Verden, og velkommen til min gæst, Gert Tinggaard Svendsen, som er forsker ved Aarhus Universitet, statskundskab. Og det, der har haft min interesse med dig, det er jo, at du forsker i det, der hedder social kapital, og måder, vi omgås hinanden på i den forbindelse. Og det lyder jo som et rigtigt lækkert område, i den her forbindelse, hvor jeg sidst blev opmærksom på dig, det var jo, at i forbindelse med fodboldmesterskabet i Sydafrika, så bliver du interviewet, og så kommer du med en historie om, hvordan det var, at du har været i Sydafrika. Hmm. Kan du prøve at lige give den historie? Jo, man kan sige, jeg kommer jo fra Danmark. Jeg kom faktisk direkte fra ferie på Læsø på det tidspunkt, og skulle deltage i en stor konference i Sydafrika, hvor jeg rent faktisk skulle præsentere et tillidsprojekt, som jeg leder af, noget vi også kalder social kapital. Social kapital, det betyder egentlig evnen til at samarbejde, uden at skrive ting ned, som vi nu mødes i dag. Vi har lavet en aftale uden ret mange formalier, og vi møder op som aftale og afvikler alt det her som aftale. Og det er faktisk noget, som danskerne er verdensmestre i. Vi har mest tillid i verden. Og det vil sige, at jeg kommer med de her 78% tillid i rygsækken, som jeg har med her fra Danmark. Det vil sige, 78 ud af 100 danskere siger ja, vi kan stole på de fleste andre mennesker. Da jeg så kommer til mellemlandet Johannesburg, kan jeg allerede mærke, at der er noget helt galt. Og så flyver vi så videre til Durban, hvor konferencen foregik. Og der ser du så bevæbnede vagtposter, og opdager med det samme, at her er ekstremt farligt. Det her er et ekstremt farligt sted at være, at færdes. Og rigtig mange blev overfaldt de første dage på konferencen. Når de gik uden for deres hotel, blev de overfaldt på åben gade. Og så sker der sådan set det, at man tilpasser sig. At man kan jo ikke bare stole på alle her. Her er man nødt til at være meget, meget forsigtig. Det vil sige, at ens tillid rasler ned på de cirka 10%, som Sydafrika har i dag, af tillid. Og det var en ret voldsom oplevelse. Og, som sætter din egen forskning i relief? Det sætter min egen forskning i relief. Det gør det på den måde, at det igen viser, hvor vigtig tillid eller social kapital, den evne til at samarbejde, er også for det danske samfund. Det kan være en vigtig forklaring på, hvorfor det går så godt, som det gør i Danmark. Det der med tillid, det er en hollænder, Hofstede, som i hvert fald første gang markedsførte sådan, så mange bliver opmærksom på det. Ja. Jeg tror, det er tilbage i 69 eller sådan noget. Ja. Og der scorer Danmark meget højt. Men kan du prøve at forklare, hvordan finder man ud af, at Danmark er, ja, altså 79 og Sydafrika er 10? Ja. Hvordan finder man ud af det? Altså, hvilke, ja, faktorer bruger man for at bestemme, ja. Ja. At her er der meget tillid til hinanden, og, ja, her er der meget lidt tillid, ja, til hinanden? Altså, der gør vi simpelthen det, at vi spørger folk, så vi har et spørgeskema i vores tillidsprojekt. Og det vigtigste spørgsmål her angående tillid, det er, at vi spørger folk, mener du, at man kan stole på de fleste andre mennesker? Og så svarer folk ja eller nej. Og så registrerer vi, hvor mange svarer ja. Og som sagt, i Danmark svarer ca. 78 ud af 100 ja til det spørgsmål. I Sydafrika 10 ud af 100. Og i Brasilien 3 ud af 100 svarer ja til det spørgsmål. Brasilien er nummer 86, det er det nederste land. Og Danmark er nummer 1 på vores hitliste over 86 lande. Så vi finder enorm variation, enorm forskel over lande, når vi spørger om de her ting. Men så opstår der på et tidspunkt, danskerne roser sig selv, eller synes, det er jo rigtig fint i ret mange år, men så begynder der at melde sig nogle kritiske røster, der siger, jamen hænger det så også sammen med virkeligheden? Har man nogle andre typer af målinger, der viser, om det, vi tror, nu også er gældende? Altså, jeg vil sige, altså hele velfærdsstaten, vil jeg tage som eksempel på tillid. Altså det, at vi er villige til at betale så høj en skat, som vi gør, i tillid til, at andre, der også kan arbejde og kan betale skat, gør det samme som os, så at vi ikke, at du og jeg, er de eneste, som går og betaler en høj skat i Danmark. Alene det, synes jeg, er udtryk for en meget høj grad af tillid. Et andet eksempel, man også har lavet, er at smide 1000 punge ud i et land med et par hundrede kroner i. Ja. Og så ser man, hvor mange af de punge bliver så leveret tilbage til politistationen med indhold. Der scorer Danmark også højest. En anden vigtig følgevirkning af tillid er lykke.
Og danskerne er verdens lykkeligste folk, hvilket meget tyder på hænger nært sammen med den høje grad af tillid. Jeg synes, jeg for nylig har set en undersøgelse, der viste, at vi var røget ned på anden tredje pladsen, og finnerne var rykket op på den første pladsen. Er det ikke rigtigt? Der er forskellige måder at måle på, men Danmark har ret konstant lagt helt i top 3 i mange år. Så, og det må der være en grund til. Så er det jo interessant, når man så skal ned i de der, hvad er det så for nogle faktorer, nogle grundlæggende faktorer, som bestemmer, at vi har tillid, og vi er glade, i hvert fald lykkelige i en eller anden udstrækning. Når man kigger på EU-området, nu sagde du det med velfærdsstaten, men der er jo også velfærdsstat i Tyskland for eksempel, og i Frankrig. Hvis man nu sammenligner, jeg kan huske tallet fra Frankrig, det er ca. 30%. Altså, der er en tredjedel, hvor vi har 3/4. Hvorfor er det meget lavere i Frankrig og meget højere i Danmark? Ja. Fordi så stor forskel er der vel ikke på Frankrig og Danmark indretningsmæssigt? Ja. Det er et rigtig godt spørgsmål. Og det er det, vi forsøger at finde ud af nu, det er at forsøge at finde rødderne til den sociale tillid. Altså, hvorfor er den så høj i Danmark, og hvorfor er den så lav i andre lande? Kan man finde formen på det, så kan man netop bruge den indsigt til at opbygge tillid i de lande, som ønsker at få mere tillid. Og det er noget, vi kigger på, og noget tyder på, at en historisk udvikling af velfungerende institutioner har spillet en afgørende rolle. Danmark er også et af verdens mindst korrupte lande. Vi har meget velfungerende institutioner, som vi kan i høj grad stole på. Vi får noget for vores skattepenge, vi får noget igen. Mens i række andre lande, der, hvis man betaler skat, forsvinder pengene tit og bliver brugt til andre ting. Så noget, som ikke har med borgernes ved og vel at gøre. Danmarks historie er måske relativt blid, altså relativt fredelig. Vi har måske haft arbejdsro i mange år, det er meget tydeligt på. Det er det, vi kigger på nu, modsat Frankrig for eksempel, som har oplevet de mest forfærdelige krige og revolutioner og den slags. Det samme i Tyskland, som også ligger væsentligt lavere end Danmark i dag. Så den her historiske udvikling, gradvise udvikling over tid, hvor vi i Danmark måske stille og roligt har kunne opbygge tillid, og ikke har fået den smadret, mens i andre lande, hvor de også har gradvist opbygget tillid, men sådan en gang på gang blevet smadret, hvor de så må starte forfra og klatre op ad stigen igen, og ikke er nået så langt op ad stigen endnu, som vi er i Danmark. En af de teorier, der har været fremsat om det her, det er også noget med, om det er for eksempel noget om landes størrelse. Ved vi for eksempel forskellen på Danmark og Holland? De er sådan nogenlunde geografisk lige store. Jeg ved godt, at Holland har cirka 3 gange så mange mennesker, som vi har, og Belgien har cirka dobbelt så mange. Ved vi noget om de to små lande i forhold til os? Altså Holland er jo også et godt eksempel på, altså ligger helt op på en femte plads, altså ligger også meget højt, hvad angår tillid, ligesom Danmark. Danmark er øvrigt efterfulgt af de øvrige skandinaviske lande, og så kommer Holland på femte pladsen. Og det er et godt spørgsmål igen, om størrelsen betyder noget, men vi har også mange små lande, som ligger ekstremt lavt, som scorer meget, meget lavt på vores tillidsfaktor, så det kan ikke være størrelsen alene. Kan det have noget med, det er et andet teori, som også har været inde, og som kører lidt i, også i den danske debat, netop omkring indvandring. Ja. Det er, om hvis et land er, undskyld udtrykket, rent, altså at den har en oprindelig befolkning, der fylder meget, at så er det også nemmere at opretholde social tillid mellem personer, end et land, som har en meget stor indvandring, eller en meget differentieret befolkning, altså for eksempel mange mindretal. Ja, altså det er ikke noget, vi har kunne se i tallene endnu, den effekt af indvandring. Altså vi har jo tal tilbage fra 1980 cirka i Danmark, hvor vi ligger omkring også de 50%, og så kører vi faktisk, vi faktisk har fra cirka 50 og så op til 80 stykker, vi faktisk oplever en næsten 20% point stigning fra 80 og frem til i dag. Og det har jo sådan set været på trods af indvandring, som også fundet sted i 70'erne og 80'erne. Så vi ligesom, vores sociale tillid er ligesom øget over tid, gradvist i Danmark, inden for de sidste 30 år. Kan man differentiere de undersøgelser omkring, hvad vi siger ja til omkring social tillid? Inden for befolkningsgrupper i Danmark, når man foretager undersøgelsen. Ved man for eksempel, om indvandrere, for den sags skyld, ligegyldigt om de er svenskere, eller de kommer fra Tyrkiet, hvad de mener i forhold til os gamle danskere? Ja,
Det har vi også lavet målinger på. For eksempel tyrker, altså Tyrkiet ligger omkring 10%, 10 altså ud af 100 svarer ja, vi stoler på de fleste andre mennesker i Tyrkiet. Og så tyrker i Danmark ligger på omkring 30%. Altså væsentligt højere end det land, de kommer fra, men ikke op, ikke så højt endnu som det danske niveau på, de cirka 78%. Og altså, jeg tænker det meget som om, at der, vi ligesom har en underliggende klippe, altså et eller andet ret stabil tillid, som ligger under, som er ret stabil over tid, og som bevæger sig ret langsomt og udvikles langsomt. Og derover er der noget mere variabelt. Det vil sige, at hvis der er nogle skandaler, der kan være nogle korruptionsskandaler, eller nogen, som misbruger tillid, og så kan det måske falde, og så igen kan det så stige, hvis der kommer nogle gode nyheder. Og der er noget variabelt oven på det faste. Men det der med den faste tillid, ja. Der skal man vel også ind og kigge på, hvor den stammer fra. Ja. Nu siger du for eksempel det med skat. Ja. Men er der andre ting i vores, altså institutionelle ting i vores samfund, ja. Hvor man kan pege på, at det er så velfunderet, ja. at det nok har stor betydning? Ja, altså det er meget tydeligt på, at der er meget interessant samspil mellem velfungerende formelle institutioner, altså skriftlige institutioner, altså hvor tingene er skrevet ned, hvor vi har nogle formelle ting, som kører. Og der er samspil mellem uformelle institutioner, altså ikke nedskrevne ting, normer, uformelle spilleregler, hvor tingene foregår mellem mennesker. Og de der normer, uformelle spilleregler, det er jo noget, som forældre og skole i høj grad overfører til børnene. Så der foregår en meget vigtig proces her, hvor man så lærer, at her, for eksempel, er det godt at arbejde, her er det godt at bidrage i det her samfund, vi lever i, her skal man holde sit ord, og så videre, den slags normer, samarbejdsnormer, bliver man så oplært med. Og er det for eksempel, at vi har en meget, man plejer at sige, at hvis tre danskere kommer sammen, så danner de en forening. Er det lidt det, du bruger som eksempel her? Ja, det er et glimrende eksempel. Det er også noget, vi bliver opfostret med, vi får med os i modermælken, Foreningens Danmark, og det er et godt eksempel. Og meget tyder også på, at nogle af de her foreninger kan fungere som bruger, altså som fysiske mødesteder for overførsel af de her normer og uformelle spilleregler, som vi kan observere findes i Danmark. Og systemet fungerer jo så længe. Altså for eksempel, hvis man har en tillidsnorm, at man for eksempel skal holde sit ord, det er ligesom den dominerende norm i et samfund, jamen så fungerer det jo så længe de fleste holder deres ord, og i høj grad straffer dem, som ikke holder deres ord. Det vil sige, at det er meget vigtigt, at hvis der så er nogen, der snyder, så skal de have det at vide. Så driller man dem og siger, at du holder vist ikke dit ord. Og også, måske også fortæller andre, at der er en, som ikke lige har holdt sit ord, og driller dem lidt, så at de husker at holde deres ord næste gang. Så kan det jo godt undre mig lidt, at den der sociale kapital, altså tillidskapitalen, har holdt sig så høj. Ja. Fordi det, vi har set fra 60'erne, 50'ernes slutning og så frem til nu, det er jo, at staten har overtaget flere og flere, for eksempel sociale opgaver, og på en eller anden måde kapitaliseret dem. Altså, man ansætter folk til at gøre noget, man tidligere havde måtte gøre. Ja. Så har tilliden alligevel forblevet højt. Ja. Der skulle man måske have forventet, at den ville falde. Vi kan observere, den har været stigende. Det, som altså, det griber fat i det her, du er inde på her, det er jo egentlig, at man skal passe på også, at man ikke går for langt. Fordi det gælder om at udnytte den tillid, som vi kan observere danskerne bærer rundt på. Så gælder om at trykke på tillidsknappen hos danskerne, snarere end kontrolknappen. Altså, der er jo ingen grund til at kontrollere folk, man kan stole på. Det er jo tåbeligt, det er jo spild af ressourcer, det er jo penge ud af vinduet. Så derfor er det meget vigtigt resultat på baggrund af vores forskning, det er, at vi skal spare ressourcer ved at bruge den tillid, som allerede findes i samfundet. Når vi sparer ressourcer, så forbedrer vi vores konkurrenceevne. Det vil sige, at vi kan egentlig lave tingene billigere, end de kan i andre lande, hvor der er lavere tillid, og hvor man skal kontrollere mere for at tvinge folk til at gøre nogle bestemte ting. Så når regeringen nu laver et udspil om at styrke den frivillige del, så hænger det sammen på den der måde, at man kan sige, at økonomisk er vi måske nået grænsen for, hvad vi kan lige nu, med hensyn til at overtage og gøre det til arbejde. Men det har måske også noget at gøre med, at